Der er vi et sortiment af forskellige hylder, vi kan blive ved med at levere. De øverste her, de to øverste er gamle bjælker, som dem vi ser her, som har været på et savværk. Så er de blevet skåret til planker. Og de to øverste her er så den del af bjælkerne, som er blevet skåret på begge sider. Så vi har en helt ren, clean flade. Og så har vi sådan en hernede, som er en skal, altså det vil sige den første skive af en bjælke, hvor den så på overfladen har bjælkens look, hvor at den var en bjælke. Så er det bare helt simpelt blevet slebet en lille smule, og så har fået lidt olie, og så kan man bruge dem som hylder eller planker i en bordplade.